Ved du hvad? Giv baby. Og så bliver du stået og kigger. Og så baglæs går du. Og så kommer du ind her. Prikke, prikke. Der, vender dig op. Var det noget, du kunne bruge? Ja, hvor dejligt. Og så danser I ud den vej. Hey. Der kunne Nana godt bare tage en tid.